I dette indslag har vi fokus på nethandlen og det at være i detailbranchen. Vi taler med sektorformand Cliff Præstegård, HK Handel i Østjylland. Og vi spurgte underviser Claus Christensen, om det stadig er populært at være i detailbranchen. Det er måske ikke så populært at være i detailbranchen, som det har været. Og hvorfor ikke? Ja, det forstår vi jo heller ikke, for vi synes jo, at det er en fantastisk mulighed for at få lov til at få ansvar og gøre en forskel, have menneskelig kontakt og lave et super godt stykke salgsarbejde, hvor man kan gøre en forskel. Så vi forstår det heller ikke rigtigt. Men har internettet haft er det en årsag til det? Nej, jeg tror, det er et fokus på, at man er meget forhippet på, at alle skal igennem et gymnasie, uden at de egentlig ved hvorfor, i stedet for måske at få en ordentlig uddannelse og så få motivation til at læse videre. Men når du nu står og underviser de unge mennesker og har i øvrigt et fantastisk lokale, hvor du har etableret et lille byggemarked, ja. Hvad tænker du så i relation til, at folk bare går ind på internettet og ikke får den der personlige betjening? Jamen, jeg håber og tror på, at kombinationen er den rigtige. Jeg tror godt, vi kan lide, at der er åben 24-7. Og vi kan søge og kigge og så videre, når vi sidder hjemme i stuerne. Men jeg tror stadigvæk på, at rigtig mange gerne vil ned og hente de her løsninger, produkter i en forretning med rigtige mennesker. Altså, når jeg ser det her klip med Claus nede fra Handelsfagskolen, så er jeg ikke helt enig i det, han siger omkring nethandlen. At i dag, jamen, der går man på nettet og ser, hvad der er, man skal bruge, og så går man ned og henter varen i butikken. Det gjorde man for 2 år siden, 3 år siden. Men i dag, når man kigger på nettet, ser varen på nettet, så køber man den også på nettet. Fordi informationen på nettet er blevet meget, meget bedre, end den var indtil for 4 år siden. Mange af de varer, du kan købe på nettet i dag, der ligger der jo også en lille film om, jamen, hvad er det for en vare, du køber. Og det tror jeg, at det er fremtiden. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men jeg er heller ikke i tvivl om, at den fysiske butik, den er der stadigvæk mange kunder, der gerne vil have. Den opgave, jeg har fået ud nu, den består af to dele. Den består af, at vi skal arbejde med bygningsreglementet. Men vi er jo forpligtet til at rådgive og vejlede korrekt. Det nytter jo ikke noget, at vi siger, at folk kan gå hjem og lægge et gulv, uden at lægge en dampspærre, og så gulvet det er ødelagt efter 14 dage. Så det er sikkert også dit budskab, at når man handler og hos en levende person, for at sige det hårdt og brutalt, så får man også den faglighed med i handlen. Det håber jeg. Det gør de i hvert fald, hvis de har været igennem her. Hvor mange af jer kender bygningsreglementet? Jo. Har I hørt om det? Ja. Er det vigtigt for vores branche? Ja. Hvorfor? Fordi vi bygger meget. Ja, vi er jo forpligtet til at rådgive og vejlede, som I selv nævnte før. Så derfor skal vi have kendskab til den. Men er det sværere at være elev i dag, end det var før internettet blomstrede? Jamen, jeg tror ikke, det er sværere. Jeg tror, det er anderledes. Jeg tror, det her med at man har de her butikker, som er meget fokuseret omkring den her pris. Altså det er jo et parameter, at rigtig mange kommer ned til sådan en god sælger nede i forretningen, som egentlig er klædt rigtig godt på og har lyst til at gøre en forskel. Og så får man stukket en udskrift op i hovedet. Kan du matche den her pris? Så på den måde kan man jo godt være udfordret som sælger i dag, at det er en af de første ting, man møder. Men så er det jo vigtigt, at enten kan finde et bedre eller anderledes produkt, som måske er endnu bedre for kunden, end han lige havde forestillet sig. Hvad betyder det for HK-medlemmer, at flere forretninger er nu begyndt at lave forsøg omkring at have 24 timers åbent i blandt andet Aarhus? Jamen, det er jo fuldstændig hul i hovedet. Altså i forvejen, så nethandlen, den har jo, altså hele nettet har åbent 24 timer i døgnet, og der er slet ingen grund til, at den fysiske butik har åbent 24 timer i døgnet. Den eneste årsag til, at man har åbent 24 timer i døgnet som forsøg, det er at få markedsandele. Og i øvrigt så er det dagligvarehandel, som holder åbent 24 timer i døgnet. Og det er en udvikling, som jeg gerne ser foruden. Det er noget, som man skal af med i detailhandel. Det ødelægger simpelthen hele markedet. Men nu er der, som du også selv siger, en tøjforretning i London, hvor man faktisk kan gå ind og prøve tøj via en skærm, og der er ikke nogen mennesker til stede. Er det ikke dårligt for elevpladserne?
Og det vil være dårligt for elevpladserne. Så det er jo vigtigt, at de tøjbutikker, der så skal eksistere også i fremtiden, gør en forskel, når man kommer ind. De kender dig. De ved, hvad du godt kan lide. De finder de rigtige ting frem. Og skulle du så få problemer i en syning, eller hvad det nu kan være, så løser de det for dig. Det er jo det, der gør, at du kommer igen i de her forretninger. Den dag, de svigter på de parametre, så er det måske mere interessant at bestille de her varer på ja, en ligegyldig hjemmeside, hvor det bare er nemmere at blive leveret i postkassen. Men nethandlen tager mere og mere over, og det er noget, vi bliver nødt til at leve med.